36. 36. Javni lokalni promet. Lokaltrafik. Gdje je autobusni kolodvor? Hvor er busstoppestedet? Koji autobus vozi u centar? Hvilken bus kører til centrum? Koju liniju moram uzeti? Hvilken linje skal jeg tage? Moram li presjedati? Skal jeg skifte? Gdje moram presjesti? Hvor skal jeg skifte? Koliko stoji vozna karta? Hvad koster en billet? Koliko stanica ima do centra? Hvor mange stoppesteder er der til centrum? Morate ovdje izaći. Du skal af her. Morate izaći otraga. Du skal stå af bagerst. Sljedeći metro dolazi za 5 minuta. Det næste metro, tog, kommer om 5 minutter. Sljedeći tramvaj dolazi za 10 minuta. Det næste sporvogn kommer om 10 minutter. Sljedeći autobus dolazi za 15 minuta. Den næste bus kommer om 15 minutter. Kada vozi zadnji metro? Hvornår går det sidste metro tog? Kada vozi zadnji tramvaj? Hvornår går den sidste sporvogn? Kada vozi zadnji autobus? Hvornår går den sidste bus? Imate li putnu kartu? Har du kørekort? Putnu kartu? Ne, nemam. Et kørekort? Nej, det har jeg ikke. Onda morate platiti kaznu. Så skal du betale en bøde.